Jeg har valgt denne skulptur fra den arkaiske periode, som er 700 til 480 år før Kristus. Øhm, Man ser en mands figur, kaldt en kurøj. Det er bare en mand, der ikke har noget tøj på, og han står bare. Materialet er marmor, og højden er cirka 2 meter. Øh, Han står i frontal stilling, øh, hvilket betyder, at vægten er lige fordelt, og der er meget stivhed, og han ses forfra. Du kan ligesom tegne T foran hans bryst, hvor han står meget ordentligt. Og han står med sit ene ben frem. Hans hår er ikke naturligt. Det ligner sådan nogle små klumper i stedet for krøller. Og han har meget store øjne, som er noget af det, der kendetegner skulpturer i den arkaiske periode. Han er nøgen, og i modsætning til kvinden, hvor hun er påklædt, og hun har samlet ben, og manden er så nøgen og har spredte ben. Det er egyptisk inspireret, fordi at i den arkaiske periode hentede de meget egyptisk skulptur og inspiration. Opstillingssammenhængen kunne eventuelt i den tid være for et tempel eller for grave og for at blive set og husket, altså for prestige og for at vise, at man har mange penge. Ja, det er egentlig det, der var at sige. Og endnu en ting om hans ansigt, det er også en af de ting, der kendetegner den arkaiske periodes skulptur. Det er deres stramme smil, som egentlig ikke ligner et smil, og det kalder man så det arkaiske smil. Slut.